I starter, okay? Lad os sige noget fra startet. Godt. Mine damer og herrer. Den berømte hamster. Kan man se den? Sæt lidt mere ned, lidt mere ned. Her. Lidt længere væk. Lidt længere væk. Sådan her. Længere væk. Hen til dig, hen til hovedet. Her. Ja. Ja. Det er hamster med succes. Vi kigger Tims hamster. Oh. Og ned og mus i speedy. Der er du en sæt. Hold den. Ja. Det er den fineste. Den bedste. Og mest fantastiske. Og den mest fantastiske. Og den mest legende. Maria, flæk dig. Og der er både den mest intelligente hund og den mest intelligente hamster. Men jeg kan sige, at det hamster er fantastisk. Det kan rulle rundt. Ja, fordi du byder mor. Så kan man give den til Tim. Jeg synger. Hive mig op. Prøv at synge om hamsteren. Jeg har en hamster. Jeg har en hamster. Prøv at synge om hamsteren. Hamster, det er godt nu. Eller man kan ikke se det. Alt er forbi. For hamster lever tusind år. Puff! For er min fantasi. Hamster, puff! Du kan lide at lege. Men kære hamster, vi kommer aldrig hamster til at lade igen. Hamster, woo! Og husk nu, Tims hamster er det bedste af bilen. Og det her er en berømte bold. Den klogeste hund. Det er bold.